Hvis du har prøvet at gå en aftentur nede ved Assens, så kan det være, at du var heldig at høre en vaskeægte ulv sådan her. Ja, det lyder måske som slagtehunden, men ulven, den er altså blevet observeret nede ved Assens. Så hvis du går en tur og hører ulven, så er vi selvfølgelig meget interesseret i at høre det her nede på Naturama. Vi synes, det er vildt spændende, for det ulven, den er altså ikke så almindelig i Danmark. I lang tid har den kun levet i Jylland, i hvert fald de sidste 4 år, men endelig langt om længe har vi fået den til Fyn. Og der er mange mennesker, der går og bange for ulven, og selvfølgelig så kan den bide som en almindelig hund. Men ulven, den er sindssygt sky. Man skal være lige så heldig som en lotto-millionær for at se en ulv. Fordi så snart den lugter et menneske, så stikker den af. Den er hunderæd, for i flere hundrede år, der er den blevet jagtet vildt i hele Europa. Så derfor så er ulven altså blevet meget sky. Men var du klar over, at ulven, den er stamfar til alle hunde i hele verden? Om du har en chihuahua, eller en stor Sankt Berners hund, eller en dansk svensk gårdhund, så er det altså i bund og grund en vaskeægte ulv. 99% af generne hos hunden er altså de samme som hos ulven. Så næste gang du klapper den lille hund derhjemme, så tænk lige over, at det i virkeligheden er en lille ulv. Diablo.